Yes, vi kan godt lave 2D. Jeg har lavet rigtig video i dag. Ved at blive marts. Så lad os lige spise færdigt. Jeg spiser lidt for hurtigt nu. Jeg vil tilbage i min seng. Så det var meget godt, jeg fik ordnet det i dag. Og ringe dertil, hvor jeg har min to kasker dit. Sæt afklaret op med det første fra maj. 1. maj. Sæt afklaret op til lidt under 10% af saldo. Fordi jeg har 3.000 mere måneden fra januar, nej fra juni. Jeg har ændret betaling af min shopkredit til min lønkonto. Til det betalingskort, jeg har på min lønkonto, det er lige blevet fornyet. Så jeg kunne nå op og betale det. Jeg har så beholdt, man kan godt have flere kort som betalingsmuligheder i det der, shopkredit. Så jeg beholdt det gamle kort. Lad os lige være slet det, men jeg kan være for brug for det. Udløber næste år, 2024. Jeg fik ansøgt om 6.000 kroner skattefrit. Det der varmecheck. Som er godkendt, så omkring måske til sommer og juni kommer der så 6.000 ekstra måske. Så jeg kan stå med 6.000 ekstra til juni, i stedet for at jeg har 2.000 om måneden til juni, jamen så er jeg så 5.000. Så kommer der 6.000, og nærmest 10.000 kroner. 11.000 kroner til juni. Så vil du så ikke til at tage ind til København og drikke fadøl eller sådan noget? Jeg vil lige slappe af nu, jeg har optaget video helt manisk hele dagen. Det kan også godt være, at jeg er lidt småmanisk. Der er sådan en psykisk lidelse, der hedder bipolar. Det er, at man har sådan nogle maniske perioder, hvor man er meget aktiv og glad og sådan noget. Som i dag og sådan. Jeg er nu ikke specielt glad i dag. Jeg er stadig meget træt. Jeg har været træt siden. Og så har man sådan dage, hvor man er sådan helt nede sort og ikke gider noget. Måt, sådan svinger man er bipolar, det betyder, at man svinger fra den ene pol til den anden. Altså man svinger for at være glad og lykkelig, til at ked af det og nedtrykt. Men der er jo så nok svære grader, der er jo så totalt manisk, hvor man fiser rundt flere timer og snakker og støvsuger. Sådan er jeg ikke. Men det er jo godt, man kan også bruge det som kunstner. Man kan også bruge de der maniske perioder, som, hvor man er produktiv. Hvor man bare sidder og arbejder 20 timer og trækker helt vildt. Sidder og maler og skriver og laver noget andet. Så har de der depressive perioder, hvor de bare ligger og glor bare på tv. Så det er jo bare med at udnytte det, hvis man har sådan nogle småmaniske perioder, hvor man så er det bare med at få vasket op og gjort rent og sådan postkasser ud af hallen og sådan og lave mad og komme i bad og blive barberet og så fise rundt sådan hele dag og lave skrive budget og rydde op og sådan noget. Med indkøbslister og gøre rent i køkkenskabet og den ting, man ikke gider normalt.
Så jeg tror, der tvivler vi sådan noget lidt, så vi er lidt at slappe af og se Netflix inden, så vi skal tvivler vi sådan. Så vil jeg lige læse videre det der Wikipedia. Jeg er nået til noget, der hedder 3 nanometer. Jeg vil lige læse på. Så det smagte fint. Vi laver bare mad på fredag igen. Kunne lave det samme. Så der er jo stikløg og sådan de sidste dås to. Altså når jeg er sådan færdig med at spise, så er jeg ikke færdig. Jeg skal stå og lave alt det her. Kan du sagtens bare fortsætte med det her kul. Skal lige blive blød. Lige vaske den en lille smule af. Så skal lige stå i blød. Så nej, når jeg er færdig, slukker kameraet, så skal jeg stå og lave det her 10 minutter. Lad os bare få opvasken vist, for nu har jeg sådan en dag, hvor jeg er glad, fordi nu har jeg har ordnet rent, fået ringet og sat min kaskredit op. Der er jo så kun sætter 6 uger til at betale sidste afdrag i 1. maj. Så tager lidt hul på glæden. Jeg har gået og ventet på det mange år. Jeg har jo så nogle ekstra, lidt ekstra penge på min lønkonto. Det gør ikke noget, at der ikke er nogen penge tilbage af min førtidspension. Til april og maj, og fordi jeg har nogle ekstra penge, men det har jeg så ikke, hvis jeg bruger dem, så nu må jeg så ikke bruge dem. Så jeg skal også have rettet, og jeg har sådan fast månedligt beløb på lidt over 1000. Jeg overfører fra min lønkonto til min bankkonto, jeg bruger til husholdning. Der bliver også trukket nærmest 400 kroner, så skal det skal ændres. Jeg skal i hvert fald mindst 1500, må jeg gøre det ikke endnu? Nej, de der lidt over 1000 skal ændres til 1500, der bliver overført, fordi 400-500 er jo nærmest kun til afgavnlån, og så er 1000 til mad og sådan noget. Den bankkonto jeg bruger, når jeg er nede at hæve, og når jeg er nede og handle mad. Jeg bruger min MobilePay og sådan. Jeg bruger ikke min MobilePay til at betale i butikker, så jeg ved ikke, hvordan man gør. Jeg har ikke lyst til at oplyse mit private nummer og sådan. Så. Så må bare fortsætte at komme igennem måneden her. Altså nu skal vi først lige igennem den her uge her. Frem til på fredag, så skal vi gennem weekenden igen. Der er jo stadig på fredag, er der stadig en uge til min YouTube-pind kommer. Jeg skal lige rense vasken lidt. Så skal vi så lige vaske hænder. Jeg virker måske lidt småmatig, sådan føler jeg det også lidt. Også derfor, vi skal på sengen nu og slappe af. Nu så det ikke bliver sådan noget godt positiv manisk, bliver sådan noget psykoseagtigt. Men der har jeg ikke endnu på min, jeg har ikke ved video, jeg har ikke gået sådan helt psykose, hvor jeg sidder og rappler flere timer eller andet mærkeligt. Det kan man altså også få lukket sin, man kan få lukket sin YouTube-kanal. Hvis man går mok og sidder helt vanvittigt og sidder og rappler om et eller andet vred. Hvis man er vred og sidder og siger en masse mærkelige ting. Så det har jeg ikke gjort endnu, heldigvis. Så skal vi se bare vaske hænder, tømme skampen, faktisk stik løg, altså jeg burde faktisk lige lukke ud, lige en halv time til, lige at stik løg, altså
Så nu er jeg så gået helt amok i dag, men det skal godt lukke ud. Så er jeg småfryser med det her, så gør jeg så ikke mere nu. Lad os lige åbne en pose mere. Skal vi lige pose lige med brænder. Nå, så tænkte jeg også, når jeg vågner i morgen onsdag, jamen, så er der jo vasket op og sådan noget. Jeg er også tørstig nu og sådan noget. Jeg kan ikke komme ud med den der. Stille min træ. Lad os lige skrue ned for varme og luften. Fordi jeg har stegt løg, jeg er også tørstig nu. Skrue ned. Hold op, 12 minutter. Så. Lad os lukke. Så lad os drikke noget vand. Lad os lige drikke 2 glas vand, og så vask hænder, pus briller. Så stop videoen. Så har jeg stresset rundt nok i dag. Så skal vi se TV-avis. Lad os lige pusse de der briller, de altid finder. Og lige tage glas vand og så ekstra glas vand med ind i stuen. Så vi vasker hænder, og så skal vi uploade det her. Pus næs, og så lad os vaske hænder nu. Så jeg gør det, når jeg har pus og næs. Vi har kun 1,5 minut. Så prøv at dykke rigtig noter. Yes, vi har 1 minut. Et minut til vand. Jeg kan ikke nå at drikke 2 glas vand på 1 minut. Jeg sluk her og ind med vandet. Der tipper vi sådan 5 minutter.